De ligger på anker her foran Kalø Slotsruin. Ja, det var sådan en tur da. Hen på den sten der. Der ligger en fisk. Der flyder ovenpå. Se. Hej. Nu kan du filme lidt, hvis jeg skal redde ham. Så skal du filme. Okay. Du skal lade frem der. Vælge vi det. Det er fordi det hele vender på hovedet nedenunder. Det er det skal finde ud af. Hov. Hej. Hvad sagde Chris? Er du okay? Ja, det er der, du slutter. Og samtidig skal du læne dig bagover. Ja, den vej rundt. Ja. Op, så den kommer til at gå i overfladen sådan her. Og lige ud for her, der laver jeg så sådan tryk ned. Samtidig med der rådstyr. Så plejer det. Jeg tror dine solbriller. Det passer lige på din. Det er helt forkert.